Velkommen ombord, kaptajn. Tak, tak. Kaptajn, cockpittet er stadigvæk denne vej. Nå. Hvorfor er I lavet det om? Yeah! Hvad satan! Hvad så, Kim, mand? Hvad så, Torben? Tak for sidst. Ja, i lige måde, mand. Det var voldsjovt. Blev du ikke fyret? Jo, men jeg sendte bare en ansøgning til Chiba igen, så hvis nogen spørger, så hedder jeg Morten. Det skal nok blive hyggeligt ligesom sidste gang. Ja, lad os gøre ligesom sidst og give passagererne noget for pengene. Ja, de aner ikke, hvad der venter dem. Flight 744, I er klar til afgang på bane LN76. Ham idioten igen. Tak! Ja, tak. Og lad os så være. Sådan, Kim. ja. Vil du have en øl? Jeg har lige drukket tre, men så bare en enkelt til. Tak. Det er jeres kaptajn. Tusind tak, fordi I valgte at flyve med Chibair. Vi håber, I får en behagelig rejse til... Hvor skal vi hen den her gang, Kim? Skal jeg gå ud og spørge ligesom sidst? Nå, det står her. Australien! Fedt, mand! Vi håber, I får en behagelig flyvetur til Australien. Flyveturen forventes at tage 26 timer! Hvad fanden? No fucking way, Kim. Det gør vi altså ikke. Vi kan bare skifte til at flyve, Torben. Du kan sgu da slet ikke flyve. Altså, jeg lærte at flyve lidt sidste gang, da vi styrtede. Men 26 timer, Kim, er du fucking åndssvagt? Mine damer og herrer, velkommen ombord på Team Air. Flyv nu bare. Altså, vi kan altid ombestemme os og lande et andet sted. Okay, fint nok. Flight 744, I er stadig klar til afgang. Hvad sker der? Nu holder du din fucking kæft! Ja, lad os så være, eller vi smadrer dig. Ja, vi ved godt, du bor deroppe i kontroltårnet. Det må I meget undskylde. Min fejl. Ja. Yeah. Hvor var det, når man startede flyet? Det var håndtaget i midten af os. Nå ja. Ah, jeg havde ikke glemt, hvor fedt det var. Ja. Yeah. Vil du have en øl til? Jo, så bare en enkelt til. Og så kun 10-11 km op den her gang. Jeg har lige googlet det. Kan du ikke lige gøre resten? Jeg skal lige ud og pisse. Jo, selvfølgelig. Ja. Ej, se dig for helvede. Ja. Hold i den her. Nej! For helvede, Kim! Hey, Kim, flyv nu ordentligt! Det er svært at pisse, når du flyver på den måde, Kim. Hvad siger du? Lige meget. Skal jeg overtage? Ja. Ah. Vil du have en øl til? Jo, så bare en enkelt til. Kan man egentlig skyde nogen steder? Det er et passagerfly, Torben. Selvfølgelig kan man ikke skyde. Hvad er den her knap så til? What? Sejt! Jeg sagde det jo! Lad os trykke på nogle flere knapper så. Ja, okay. Nederen. Den gjorde ikke noget. Hvad er det, passagererne råber sådan for? Det gjorde de også sidst. Ja. Kan vi så få noget ro derud? Hvad fanden er meningen? De råber stadig. Okay. Så kan I fandme lære det!
så bliver der ro. Nå, hvad skal vi så lave? Jeg keder mig. Lad os trykke på nogle flere knapper. Tjo, hvad med den der? Den gjorde heller ikke noget. Altså, hvorfor er der så mange knapper, hvis de ikke gør noget? Vi skal snart tanke. Fyldte du ikke benzin på, inden vi lettede? Nej, jeg tænkte, vi kunne gøre det, når vi kom tilbage. Man kan vel tanke et sted herude. Altså, vi er midt over havet. Hvor skulle der være en tank henne? Der er normalt en cykelkæg overalt. Altså, skal vi bare styrte ligesom sidst, eller hvad tænker du? Jo, det kan vi da godt. Altså, nej, jeg har lige en idé. Jeg er tilbage om lidt. Undskyld alle sammen. Der er vel ikke nogen af jer, der har noget benzin liggende i jeres kufferter, vel? Hvorfor det? Er det fordi Kim har glemt at tanke, og nu er vi allerede lidt tør? Men der er ikke nogen, der har noget benzin? Torben, jeg fandt en dunk benzin i skabet. Nå fedt. Hvor fylder man på henne? Ja, det bliver du ikke så glad for at høre. Hvad laver kaptajnen? Ja, det er sgu da et godt spørgsmål. Sådan, Torben. Bare hæld det hele i. Ja, det sker nok. Har en pisse koldt. Ja, meget. Jeg ruller lige op. Næste gang går du derud. Vil du have en øl til? Ja, så bare en enkelt til. Er vi da ikke snart? Nej, vi har kun fløjet en time. Der er 25 timer tilbage. Kan vi så ikke flyve hjem igen? Jeg gider ikke til Australien. Jo, okay så. Hvad nu det? Vi mangler benzin igen, siger den. Ej, jeg har lige fyldt 5 liter på. Altså, ifølge manualen, så bruger flyet 40 liter benzin i minuttet. 40 liter i minuttet? Er der flere dunke i skabet? Nix. Vi må bare styrte. Men lidt, er der ikke en knap til at få mere brændstof? Lad os se. Hvad med den her? Den gjorde ikke noget. Hvad så med den her? Hvorfor daler vi? Du har slukket flyet, Kim. Tænd det lige igen. Knappen virker ikke mere. Så lad os trykke på den her. Det er altså ikke godt, det her, Torben. Nej. Er der en knap til at få vingerne tilbage? Det tror jeg ikke. Jamen, så gider jeg heller ikke det her mere. Hvor knappen vi trykkede på sidst? Det er denne her. Ja. Næste gang må vi også lige prøve at lande flyet. Ja, det burde vi. Men det var stadig en sjov flyvetur. Ja, helt sikkert. Vil du have en øl til? Jo, så bare en enkelt til. Skål, Torben. Skål, Kim. Tusind tak for disse med i piloterne afsnit 2. Hvis I godt kunne lide videoen, så smid kæmpe stort like. Den her video var optaget på Danmarks Tekniske Museum. Hvis du har lyst til at se det, så kan du komme her til Helsingør og se det her fly, som vi står i lige nu. Og hvis du endnu ikke ved det, så har vi lavet merch. Vi har lavet Cheap Air merch, som du også kan finde nede i beskrivelsesboksen nede under. Tusind tak for disse med. Hej.